der er jo en umenneskelig mængde snavs på mig. Nothing on me, man. Fordi jeg er i gang med at rulle. Tak, shit. Ja, fuck, der er mange, der lander, guys. Der er mange, der lander her. Girl, vi kan klare det. I gangs på den måde. Jeg flækker ham her. Nej. Fuck, jeg bliver... Guys, jeg vandt altså mit sidste spil. Hej. Hey! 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 Jeg har let efter ham her gutten i årvis, men... Everybody sucks. Laurits, skynd dig, kom over og redde mig. Jesus Christ. Fuck, der er bare sådan lige rende rundt, girl. Wow! What the fuck? Matty, don't worry, I got you. Help me, please. Guys, det virker ikke. Guys, help. Guys, help me. Guys. On my way. Oh. Baby. Baby. Hey! Jeg landte på ham. Get him, baby, get him. Guys, vi skal op på øen for at give jer en eller anden form af healing. Jeg er i gang med at heale mig selv. Guys, der er nogen, by the way. Op på øen eller nede? På gulvet. Her, der er et medkit der. What's with these homies? This is my girl. Baby, jeg droppede et medkit til dig. Nå, fuck, Ali, du er ikke i bilen mere. Just get in the new zone, Matty. Get to the mountain. Jeg følger efter ham. Oh no. Jeg kan lige nu. Okay, det er også mod 2 nu. Nej, det er også Can I see them? They're here. Nej, det er 2. Det er også mod 2. Oh, right, det er også mod 1. Jeg var overbevist på, at vi var duos. No man, okay, han er lige lavere. Guys, do you want him? He's very low. Take my horse to the old town road. I'm gonna ride. But we can't say that, that's racist. Now let me see you shake it and turn the music up. When the bass gets bumping up in the club, pour another shot and show me some love. I wanna get the party going. The bitch. Jeg har absolut ingen idé. Når jeg går til den der bitch, jeg dræbte, fordi så kan jeg ikke noget. Der er også noget... jeg har, bla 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 her, Ellie. Hvad? En bla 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 bla, noget til hip. Stå her. Yes. Man. Jeg kan også. What the fuck? Kom her. Søn! Hey. When the bass gets bumping up in the club. Destroyed den. What the fuck, Matty? Nej, Matty's lækker. That's a fucked up thing to say to me, you know that, right? Girl, det var min! My job. Jeg fik en... Nej, det er løgn. Jeg fik en railgun igen. Fik præcis den samme loot. Hey, when it happens. Yeah. I didn't mean to beat my mom, but then I got 2 railguns in a row and I just lost. Jeg har... Hey. Damn, love you like I Bitches! Suck my dick! Excuse me! No! Excuse you! Det larmer. Au! Aui! Beep, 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 beep. Beep up, bitches. Bop, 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 bop. Sklep, pop, pop. No, don't come here, Snoopy. Don't do it. Der er ikke nogen, der skyder. Der er ikke nogen, der har skudt på mig nu. Det er crazy.
Please. Girl, jeg tror altså ikke, jeg kan revive dig. Jo. Men jeg kan avenge dig. Go, just stop. When the bass gets bumping up in the club. Au. Watch out! I'm just sorry for helvede. Det var fragt det der, det var nødt. That's juice real good. Ja, jeg driller. Are you? Yes! Hvor gå fan! But I'm nothing without my Matty. Period, girl. Oh. Hello. Matty! Der er jeg! Oh my boogie! Kan du cookie? Legends never die. Hvad er nu? Du skal vente til du er nok 30 minutter. When the world is calling you, can you hear them scream? Hey, legends never die. When the world Jeg er lige et første op. Fuck yeah, Ali. Det er det vildeste, jeg nogensinde har fået. Der er mange. Der er bare fem. Det vil sige, en af dem er ægte, en af resten er dæmoner. Der er en dæmon der. Ja. I hvert fald. Det er fucking besværligt, faktisk. Der er nogen, der Leave my cookie alone. Hvor er den her bitch? Åh nej, okay. Skal vi zone, Martin? Jeg kan løbe. They never lose hope when everything's cold and the fighting's near. It's deep in their bones, they're right into smoke and the fire is fierce. Oh, pick yourself up, 'cause legends never die when the world's calling. I got one. Er du, hvad? Er du gået i gang? Yeah. What the? Bombe, hvad fanden bombe? Er det en smoke grenade? Hvis jeg bare dræber mig. Nå ja, fuck der folk her. Det er nok de klokken tid. That's fucking... I killed that Poe. Jeg går ud fra, at jeg tror, det er de klokken tid. Men så fik jeg diarré af bilen først. Nå, den kunne jeg ikke drikke nu. Hallo! Nå, men det var godt det, jeg siger. Jeg bare gerne fortælle, at jeg har fået diarré. Okay. Jeg elsker mig selv, om jeg har diarré. Jeg sagde til min souschef, jeg tror, jeg får diarré. Og han var sådan, det giver nok mening. Ja. Og så er jeg bare lidt glad over den første diarré. Epic! Præcis. Spiones, det er ikke så slemt. Det var min i hvert fald ikke. Oh my god, Ali.
Sorry. For fuck's sake, man. Look at our car. I know it's a little wet and dead. Oh, it ain't safe. Swing, swing. Jeg har meget respekt for, hvor chill du er om dit diarrhea. Tak, bro. Kom her. Det er sådan, jeg driver i livet. Det er... Ali, hvad fuck er det, du laver? Matti. Ja. Matti. My shoulder. Just doing well. Ej. Det sagde jeg ikke, jeg ville. The fuck? Ja, hjælp. Der er en, der skød mig. Eller ikke skød mig, han kørte mig. Oh no, this bitch on me. Got you, bro. Oh my god. You should file a lawsuit. You should file a lawsuit against him. Yeah, when I'm done this, I might bring him to court. Yes, bring him to court. Bring him to court. Jeg kan høre ham. Jeg tror stadig, han snakker til mig. Det er fucking cute. Han bliver efter mig, bro. I see. Get in! I'm gonna get him. Okay. Bang, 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 bang. Matti, du burde sige et eller andet, bro. Det er fucking cute, han snakker. What? Okay. Did you just speak German? Well, twa, catcher, sank, cease, set, we, nerf, these, ons, do's. That was really good. That was so good. Why is man, I don't know how to say her name, playing on the phone? I'm playing my iPad. I'm what you call like a iPad kid. That's even Not a kid. worse! Bro! Listen, I have to pay for bills and have food. Suck my balls. Alright, man! Baby boy! No, that's not your baby. I have your baby right here. That's another child. Die then. Oh. I actually hate kids. Oh no, why did you use my baby? I did 80, I think I did Avengers Assemble! That's too good. Two birds suddenly appear. Oh shit, Ellie. You know what? I'll go into the... Stole this car. Bye, dog. Fuck, det skuffede du. Ja, simpelthen. Ja. Fucking skuffet. Vi lander der, hvor jeg altid landede, da jeg var lille, og ikke kunne ud af at spille spil. Meget lille. Jeg er gamer. Hvad fuck er det, der sker? Jeg bruger sådan en granatskab. Okay, der er nogen derhenne. Okay, jeg kommer. Hey, jeg ramte den faktisk. Fedt. Så sej. Er der ikke flere? Jeg fik... The fuck? Jeg fik en busk. Fik du en busk? Går an. Åh, der er nogen derhenne. Thank you. Og snipe dem. Det er min busk. Okay, girl. Let me fucking get... Hvad er det? Nikish, ek min glip. Arminos. Arminos, where are you? Bro, du snakker stadig ikke. Jeg prøver lige igen. Nej, bro. Det er da også okay. Tried to sing for them, they still didn't talk. Er det for real, bro?
scene er bare sådan noget derfor. No more sliding back, confrontation, heart attack. Now you're trying to take it back, but you blew it, capiche? Kostærlig, du kan godt. Din Nu dejlige skal jeg spectate det her. dejlige dame. Det er et meget dejligt dame. Jeg spiller mod duo. Virkeligheden er jeg jo bare en noob level 2 set. Jeg er bare en noob. Det kan vi så. Jeg starter på Mathias, du vil rulle. Hvorfor tror du det? Fuck! Jeg vil have... Ej, den er lille! Fed. Psycho, hvis du lige trykker Windows, og så går ned i højre hjørne. Snakker I til mig? Tryk lige på noget Windows-knap, sådan der du hopper lidt ud. Windows-knap, det ved jeg ikke, om jeg har. Girl. Nej. Skal vi adoptere hende der? Ja, lad os gøre det. Så Jacob, hvis du går over til hende der, så kan du hyre hende. Så bliver vi venner med hende. Hun er en robot. Hende der derovre. Ja, så der. Der. Lige der. Jamen, du skal ikke være inde på Fortnite, girl. Skal jeg lukke ned? Du skal ikke lukke. Good, bro. What is going on? Baby! Jeg er så glad for, at letbanen er tilbage. Hvad det foregår? Hvorfor bliver jeg med at blive kørt over? Gider du lade være? Hvor er I henne? Eller hvem har styr på Sargo? Mig. Og Mads Ish. har Altså styr på Starko, hun er en independent woman. Ja, Jeg mistede lige halvdelen af mit liv. Hun kan... Ej, jeg Du driller. er virkelig dårlig til at have styr på din Psycho. Jeg synes, vi skal lukke røven. Saki! Saki! Stå stille. I found them! Skibberit! Så hold dig væk! Sargo, skal du noget i morgen? Yippie. Guys, hop op på mit motorkøn. Vi skal høre... det kan vi jo ikke. Matti, kom! Matti, kom! Kør pænt, Nu skal du køre ordentligt. Ja, kør ordentligt. Begge to bare se. Oh my god. Det er ikke ordentligt, bro. Ja, det er. Jo, Matti, jo. Matti! Oh shit. Mums. Guys. Girl. Kan I høre noget, jeg typer? Ja, helt vildt. When the bass gets bumping up in the club. Faggots, oh my god. Don't believe so, no. Faggot. Oh. Ikke. Jeg tror ikke noget der. Ali, Ja? kan du sige Eskimo? Sige Eskimo. Ja, and I say... You're one of them whale eaters, aren't you? Den der historie, jeg fortalte jer, da jeg var over hos jer. Sargo doesn't even know about that. Like, she doesn't even know. Excuse me. Oh my god, blev hun ikke det? Skat, der stod et, jeg knockede dig. Det ved jeg ikke, hvorfor er det, hvad er det fordi du hopper det? Ikke snakke om hinandens klitoris. Jeg ved godt, det var en speciel... Du kan tage min ting! Jeg tog Mattis kart. It's only gonna hurt if you move around, alright? It's only gonna hurt a little. Kan du ikke lade være? It's not gonna hurt if you move, man. It's only... Det er Kwame i New York. Og Matti, ved du hvad jeg gjorde med Silja i går? Nej. Jeg blokerede hende på alt. Fuck, hvor du god, gut. Bend over. Nej, jeg gider ikke have den op i røven. Kan man egentlig godt få døren i gulderud igennem røven? Jeg har lige kørt den hare ned. Ej. What's the lightning on? Pip, gæt hvad jeg skal spise.
Nej! Ej, må jeg ikke please holde en tale? Jeg Ja, har det vil faktisk jeg tænkt gøre. over, hvad jeg vil sige. Ej, det er Jeg har vildt. forberedt mig. Nej, du har... Ja, det har Mette Frederiksen da sikkert også. Drømmekage med for Karen Wolf. Det er sådan noget, jeg har sex til. Nej, det er Storebæltsbroen. Fortølet! En ramt 105. En dræbt. Met Fronov. No one believed in us. We've lost again and again and again. De rebooter i det der pump to power. We take back Gorfam. For Skotland! Smæk med, sorry. Yeah, let me do some fun. Let me have some fun. Ja, tag dem. Oh. Ah! Okay. Jeg kan godt høre, nej, den... Ja, det er svært! Du må ikke slå mig! Okay, holy shit. Oh my god. I think he got this. Look at him. Virkelig? Oh my god! He's a Lort, det der. cowboy. Hiha! Yeah! Feeling complete unless you want the truth. I just wanna be put yourself for me. Du hold mig tæt og ej give slip. Au! Det er sådan noget skam og fik ikke mig. Det der, det er fucking nederen. Er det en grej så? Level up. Me went. No, she went. Fuck her. Og jeg tror, det er en went- grej. I'm climbing this wall, guys. I'm climbing the wall. What the? He's a bird. I'm like a bird and I fly away. Whatever. Au, din fucking so. Hey bro, it's hey bro, it's every It's every day, bro. No, I had Oh yeah, Yes, yes, man. yes. Håber, at det var sidste gang, at vi træffes hjemme med mig. Det er rigtigt. Det kan du lige bande på. Det kan du lige. Så slår du mig. Men nu gider jeg da i den grad ikke se dig igen. Kan du så få styr på det? Jeg falder! Heal it, Dumbass bro. bitch. Uh-oh. Uden, hvor er du dum, og så snuble. Det, jeg gider ikke. Nej! Hvor er du dum. Hvor er du klam. Hvor er du... Nej! Matti, hjælp. Matti, hjælp. Nej. Mig om, at jeg skulle være et godt eller et dårligt menneske i dag. Fordi Ja. Fille skrev til mig og spurgte mig sådan, må jeg lige spørge om noget? Og så var jeg sådan, Og så var han sådan, hvordan kan det egentlig være, at du, sådan, hvad er der med, sådan, hvad er grunden til, at du sådan, synes, det var en dårlig idé, mig og Sille, vi fik noget sådan, hvad kan hun finde på? And I was like, oh my god, should I just tell him everything? But I didn't, I'm a good person. You should tell them everything, Pete. Det er et godt menneske at gøre. Girl. Jeg tror, det er sådan lidt af en begge dele af et godt menneske. Jeg tror, det er sådan den ene eller den anden. Og vente og lade prøve at finde ud af det, det er også bare Jeg sådan kunne lidt... finde en lommeregner med en bedre mikrofon end det der. Jeg ved det godt. Laurits, hvad er den der nye game mode? Oh my god, Mike. Girl, don't mention it, girl. Don't mention it, girl. What the fuck? Saki! Nå, men det var Alex, der først kom der, var det ikke det? Jeg fucking hader dig. Bitch. Ja. Stop med greedy, man! Jamen, casen er opladeren. Det ved jeg godt, men jeg har Genius. din fucking fuck, man. Kan jeg ikke booste nogle folk med den her, eller er det for kort? Hvorfor er der ingen, der har sagt glædelig Happy Patrick's Day til mig? Nå ja, det er Jeg føler Nå mig ja, ikke særlig glædelig appreciated. Glædelig Patrick, manden. Fucking englænder. Tillykke med Patrick, Wow. I guess. Tak. Ja. I don't know. Ham der St. Patrick, englænderen, ja. Legendarisk englænder. Ja. Wow. Laurits, kan du bore i mig med den der? Excuse me. Oh, what the... Der er folken. Gør på så. Bore i dem, Laurits. Oh my god. Hi. Chris.
Every good girl is a little bar. Little bar, little bar. You take it on the way, la, pop, pop. Girl, hvorfor sniffer du min dames booty hole? Stop med at sniffe. Stop, ikke sniffe hendes booty hole. Ikke sniffe hendes booty hole. Holy What shit, the bro. fuck? Ej, det er... Why did you say that? så stille. Jeg har aldrig hørt Laurits så stille før, oh my god. Oh my god. This is so quiet now, it's so lovely. Det er så trist. I'm kidding, girl. I know you can hear me, but I can't hear you. Guys, overvej hvis han er ved at dræbe sig selv imod det, der bare like, that's not... Hvor er... Gør det bare endnu sjovere. Dudes? Hvor er de fucks, jeg giver? Where's the boys? I want the boys! Oil the minute. Yeah. Give me that big Well, guys, BC. my husband died, and I'm on the market for a new hubby now. Me? Me? Yes. Pretty please? Ah, pig! Yes. Let's choose you! Okay, gang. Altså, jeg er bare målløs. Hvad er det, der foregår? Bro, girl, come for fuck's sake. Nej, Jeg ved ikke... Ej. Jeg tror ikke, vi kan tage den her aktivitet nogen steder, Bil. altså. Rum. Der er en bil. Hvor. Sorry. Wow. Guys, jeg er en bil. You got sit bottle? Hun er alien kok. Oh my god. She's a freak. She's a freak. Oh my God, ja. Hammer. Jeg skyder. Guys. Kom nu. Guys. Oh. Død. Help me. Wee. Hvor fuck er... Hopefully. Uh-oh. Jeg stjal deres bil. Slay. Hi guys. What? What the fuck? Hvad er der fuck? Fuck, man, Max, vi er jo OP af helvedes til. Altså, hold out for helvede. Den er omme bagved. Ja. Den er her. The fuck? Jeg kan ikke finde ud af bakken. I'm putting it up your rear. Yes. Holy shit. Holy fuck, nej. Kør! Bro! Whoa! Hold on. Alright, back up. Back up. Oh, det er lidt svært, men... Back up. Back up. Tell me what you wanna do now. Keep roll. Vent. Her. Come on, you got it. Hey guys. Don't worry about me. Jeg skal lige rebootes. He's gonna have to do that. Yeah. Hvordan, gang? Hvad fuck er det der? Don't worry, I'll save you. Mwah. Literally kissed your ass. Oh my god. Okay, Sago, you got it. You got it. Oh, Sago. You guys got this. You guys fucking got this. Go, girls. Alright, Sago. Don't even stress. Just chill. You got it. There's no way you don't have this. But where they at though? I don't know, man. Beats me. Alright, Sago. Det hjælper ikke. You got it. There's no way. Et skud er jo allerede væk. Sago. I ain't see shit. These people Yeah. got nothing on you, Sago. That you got this. You got it, girl. Let me
blue card. Hvor er jeg? Der. Alright, Sago. Yeah! Yes, monkey, der. Kom så, Sako. Kom nu, go. Du er så gangster. Jar. Wow. Så min souschef og mig, vi har en ting med at sådan give sådan, vi kalder hinanden for øgenavn. Ja. Vi er bare, og så her i går, så kom han over og sagde til mig, viskede mig i øret, økokusse. Wow. Oh my god. Mate, if you wait just a bit longer, I will come and find you. Guys, I'm literally gonna wee-whiz my pants. I'm gonna wee-whiz my pants. Like, I'm not kidding right now. I'm gonna wee-whiz. Okay, girl. Fuck. You stupid. Oh, my Sago. Alright, come on, Sago. Let's do this. I got one. Oh, yeah, I saw that. That was so good. Thank you. Ow! Sago, det er fucking mig! Gun bullets. Nå, nej. Oh, guys, watch out! Come on! Au! Shoot the car! Ikke ind i shield, Sago. Du skal gå udenfor for at kunne shoot. Jeg føler ikke rigtig, at jeg rammer, selvom jeg rammer decideret. Jeg rammer, jeg har bare ikke rigtig skud. I do. I'm gonna open this shit right here. I'm a period. What the fuck do you all go? I'm trying. Oh, I see people. Guys, I see them hoes. Go the other way. Ej, fik du mig? Ja, jeg kan komme. Thank you. Alright, let's go, girls. Ladies. Så ikke, den var der. Det så ikke i stenen. Så hvad er det der? Jeg har ikke engang set det der lys derinde, som jeg ikke udforsker. Guys, men en bil. Jeg gider ikke sidde. Jeg vil ikke køre. Okay, jo, jeg kan godt køre. Hvad med Sago?